Hej. Til dem af jer, der ikke kender mig. Jeg hedder Nadia, og jeg er ny direktør i Fonden Drive. Og jeg er utrolig glad for at kunne dele mit første nyhedsbrev med jer. Jeg har været i stillingen i lige godt 100 dage, og de første 100 dage, det er jo altid noget helt særligt. Det har været en spændende og til tider turbulent periode, med masser af indtryk og refleksioner over, hvor vi skal hen som organisation. Siden jeg trådte til, så har vi gennemgået en række ændringer. Vi må tage nogle økonomisk ansvarlige beslutninger og drosle ned for nogle af de aktiviteter, der er for at sikre, at vi står stærkt i fremtiden. Det har været nødvendigt, men det har også betydet, at vi nu er godt rustet til at vokse og udvikle os videre. Og vi prioriterer for eksempel stadig videndeling. Vi afholder stadig kurser og gratis fyraftensmøder, både i København og Billund. Og så afprøver vi et online-format til forældrekurser. Så kig på hjemmesiden, hvor I kan finde de nye datoer og tilmelde jer. Vi håber at se rigtig mange af jer. Jeg vil også dele en positiv opdatering om vores nye byggeri, som vi er ved at få bygget. Jeg var forbi forleden og besøgte det sammen med resten af ledergruppen. Og den nye skolebygning, den er rigtig godt på vej. Vi har holdt et vellykket rejsegilde i september måned, og nu ligner det faktisk en skole. En skole, hvor man kan forestille sig de her børn løbe rundt og have det rigtig godt. Det er fantastisk at se, hvordan det hele skrider frem, og vi glæder os til, at bygningen står klar. Sidst, men bestemt ikke mindst, er vores samarbejde med Isbryderen i København kommet godt i gang. Vi samarbejder omkring skolefraværstilbud Fremdrift. Det er et initiativ, vi har store forventninger til fra begge sider, og som forhåbentlig vil gøre en stor forskel for endnu flere børn og unge, der ikke kan komme i skole. Det er et tilbud, hvor vi samler Isbryderens gode viden og mange års erfaring med arbejdet med skolefravær med vores tilsvarende. Og det tegner rigtig godt. Se mere om det længere nede i nyhedsbrevet, hvor der også er direkte links til f.eks. kurser. Til samarbejdspartnere. Jeg vil sige, at jeg ser rigtig meget frem til at møde flere af jer i den kommende tid, og til at arbejde sammen om at skabe endnu mere værdi for både børn og unge. Hvis I har tid og lyst til en kop kaffe, så skriv eller ring endelig. Tak fordi I så med, og på gensyn.